Jeg hedder Mads. Jeg går på Valgilde Høre Friskole, og jeg har lavet en GeoKids-maske. Så det kan ligge og kåde. Så det kan ligge og kåde. Så hvordan? 100 mil. 100 mil. Det jeg godt vil til at starte med, det er lige at bede om at dele jer selv op.